Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Jeg hedder Christian, jeg er 26 år gammel, jeg er venezuelaner, og jeg taler dansk. Der er ikke en grund til, hvorfor jeg vil optage denne video, men altså, jeg vil kunne spørge noget. Er det normalt, at jeg ikke aner, hvad jeg vil lave med mit liv? Jeg ved, at der er så mange, som spiller i easy mode. De har alle svarene. Men jeg er ung, jeg er 26 år gammel. Men det er ret svært for mig at vide, hvad jeg skal lave med mit liv. Jeg bor i et land, hvor situationen er lidt svær, fordi lønnen er skrald, og vi oplever en lang krise. Så jeg ved ikke, hvad jeg skal lave med mit liv. Nu studerer jeg på universitetet. Jeg er en praktikant. Jeg studerer turisme, men jeg ved ikke, hvorfor jeg vil gøre det. Da jeg var yngre, ville jeg studere sprog, fremmedsprog, men det var ikke muligt, fordi en lang krise ramte os, så jeg kunne ikke studere det, jeg ville, og jeg studerede noget helt forskelligt, noget helt anderledes, som jeg slet ikke kunne lide. Men nu er jeg her og prøver at tale på dansk og studere noget, som jeg ikke vil beskrive som det bedste, som vi har, men det er noget, som jeg kan gøre. Og nu sidder jeg ved kysten. Jeg er kommet for at besøge havet, fordi jeg er meget tæt på min virksomhed, hvor jeg laver min praktik. Så jeg vil kunne sige dette. Jeg ved ikke, hvad jeg laver med mit liv. Jeg er så forvirret, men jeg ved, at der ikke findes noget, en rigtig vej. Altså, jeg ved ikke, hvad jeg vil gøre med mit liv, fordi jeg havde så mange forskellige forventninger om min fremtid. Da jeg studerede i skolen, så ville jeg studere økonomi, men altså, og sprog. Forskellige ting. Jeg havde ikke en bestemt retning, men nu ved jeg ikke, fordi jeg har brug for noget, som jeg kan tjene penge fra. Og i Venezuela, så er der ikke så god tilstand. Så det betyder ikke, at jeg er kommet for at klynge, men jeg er kommet for at tale dansk. Det var en undskyldning. Min undskyldning er at tale dansk. Og undskyld, hvis lyden er helt forkert, fordi det blæser virkelig meget. Jeg er nær havet, som er der. Der er havet. Så derfor så blæser virkelig meget. Men jeg er en normal ung i Venezuela. Jeg taler spansk som modersmål. Og spørger ikke, hvorfor jeg taler dansk. Men hvis du spørger mig, hvorfor jeg ville lære dansk, så kan jeg sige, at jeg elsker dette sprog virkelig meget. Og jeg drømmer om at se og røre ved naturlig sne, fordi
vi har ikke nogen sne i Venezuela. Der findes Mérida, som er Venezuelas koldeste by. Og der er sne i denne by, men ikke i byen, men på toppen af et bjerg. Og det sneer i visse måneder under året. Og i 2024 så rejste jeg til Mérida, for vi havde en lejr, men jeg kunne ikke se nogen sne. Ja, jeg var uheldig. Men jeg vil gerne rejse til Danmark en dag og prøve ved sne. Og jeg ved, at der er så mange andre lande, som har sne. Men jeg ved ikke, hvorfor jeg vil lære dansk. Jeg vil skabe en bro mellem to forskellige lande, Venezuela og Danmark. Fordi hvis du spørger en dansker om hvor Venezuela ligger i kortet, skal han svare: det ved jeg ikke. Venezuela, hvad er det? Hvor ligger det? Hvad er det, et land eller noget? Hvilket sprog taler man i Venezuela? Nævn 5 delstater i Venezuela. Hvad er Venezuelas hovedstad? Og det samme med Venezuela. Hvis jeg spørger en venezuelaner noget om Danmark, så ville han svare: Danmark? Hvad er Danmark? Jeg har hørt om Danmark, men jeg ved ikke, for den er der, så hvor ligger Danmark? I Afrika? I Asia? Hvor er det? Hvilket sprog taler man i Danmark? Det ved jeg ikke. Danmarks hovedstad? Det ved jeg ikke. Så de er to forskellige lande, og vi har forskellige kulturer, forskellige sprog. Og dansk er et af de sværeste sprog at udtale i hele verden. Det er helt svært at kunne lære dansk. Men altså, jeg har lært dansk, fordi jeg elsker jeres sprog. Så ja, jeg ved ikke, hvad jeg vil lave med mit liv. Men jeg skal prøve at finde svaret. Fordi jeg tror, at livet er en rejse. For målet med livet er ikke et mål med en rejse. Jeg skal prøve at lægge mere videos op om mit liv, om mine problemer på dansk. Og måske på spansk. Så det er alt, men det jeg vil sige. Jeg ved ikke, om lyden skal være passende, fordi det blæser virkelig meget, så undskyld, hvis jeg ikke ser frem til kamera. Jeg er meget koncentreret på bølgerne. Men det er alt, jeg vil sige. Mange tak for, at I så med. Og vi ses næste gang. Bye. Adios.